Vi står her i Københavns Lufthavn, hvor vores eventyr til Sydamerika starter. Vi skal kigge på pyramider. Det er tidlig morgen her i Cancun, og vi skal videre rundt for at snakke med nogle eksperter, så lad os til at komme afsted. Den første ekspert, vi snakkede med, var Malte Lisbjerg. Der er mange forskellige teorier om, hvad Maya-templerne blev brugt til. Der går historier om, at det blev brugt til templer for magi, altså shamaner og doktorer, urtedoktorer. Vi tager videre ud i junglen for at se nærmere på inskriptionernes tempel. Her har vi lavet en aftale med forsker Christian Olsen. Man mener, at pyramider som denne er blevet brugt som gravpladser for konger. Grunden til, at man byggede pyramider som denne, er fordi, at det omhandlede prestige, og for at vise, hvor stor magt kongerne havde, så byggede man disse store pyramider. I vores færden omkring Maya-pyramiderne støtter vi på en guide, Michael Nielsen, som selv har vist rundt på ved pyramiderne i årevis. Det, der er mest bevis for, ser det ud til, det er jo, at det har været brugt til sådan meget sjælelige ting. Fordi der er jo, hvis man ser på deres meditationsrum, så kan man jo se, at med afbildninger og skrifter, at det er virkelig været brugt til, at folk virkelig har siddet derinde og i fuldstændig stillhed med akustikken perfekt til det, og man bare sidder og kunne meditere og blive et med sig selv. Så sjæleenergien så kunne sådan blive opfanget i ombygningen omkring dig. Det var den specielt designet til. Vores snak med Michael førte os til den næste ekspert, Mark Jan, som har studeret de højere magtens påvirkning i forhold til pyramiderne, og hvorfor de skulle være blevet opført. Templerne blev brugt til at sende sjæle op mod himlen, op mod guderne. Den kraft, eller disse sjæle, bare meget kraft med dem, og det skal bruges til at give solen energi. Det kan man se på alle de mange skrifter og billeder, som aztekerne har efterladt, hvor de siger, at solguden har brug for kraft og ofre. Ja, hvor kommer denne kraft fra? Fra sjælen selvfølgelig. En anden teori omkring pyramiderne er, at de har været opført i forbindelse med noget ikke jordnært. Patrick Bassing er ekspert inden for dette område og har indviet i et interview med os. Det er jo ikke for sjov, at menneskene de stopper med at bo huler og gik ud og bygge kæmpe monumenter til deres såkaldte guder. Hvorfor skulle de gå fra at bo i huler til små huse, til bagefter at gå ud og bygge kæmpemæssige pyramider til noget, som ingen engang ved, om eksisterer i dag, altså guderne? Der må have været en ydre påvirkning, altså et eller andet, som havde en kæmpe magt, for at de overhovedet gad opfinde disse guder og bygge de her kæmpe monumenter til dem. Aliens. Det kan kun være den eneste forklaring på det. De er kommet ned til jorden med overnaturlige kræfter. Og for at menneskene kunne vinde deres gunst, og dermed også alle de goder, som de kom med, så bygger de disse pyramider og andre kæmpe monumenter omkring i verden. Altså der er også Stonehenge og pyramiderne i Egypten, for at nævne noget, som har nogenlunde samme betydning. Men det viser bare, at det har altså været verdensomspændende, at de her rumvæsen eller guder, eller astronauter for den sags skyld, bare fra andre planeter, har besøgt jorden. Og altså ikke kun Latinamerika. En anden ekspert på samme område er Christian Møller, som vi valgte at snakke med. Forestil dig for eksempel, at du får lov til at have mobiltelefonen med tilbage til den tid. Du vil være i stand til at frembringe lys, lyde, for den fange folks sjæl i kamera. Man vil være i stand til rigtig mange ting, som er fuldstændig revolutionerende for den tid. Da vi blev færdige med vores optagelser og var ved at pakke sammen efter vores sidste optagelse ved en af templerne, blev vi opsøgt af en person, som påstod, kendte til den sande hemmelighed bag disse pyramider, som har skabt splid i forskerverdenen i årevis. Ja, I har vel alle sammen hørt om engle, aliens, dæmoner osv. Alle sammen
De er én ting. De kommer alle sammen fra et sted, vi ikke har fundet endnu. Et sted, vi ikke kender til. Vi hørte englene stige ned fra himlen. Vi hørte om dæmonerne, der kom ud af ingenting. Og så hørte vi om aliensene, der bor ude i rummet. Vi ved alle sammen, hvem de er. De er de eneste sande. Det er dem. Det er Illuminati. Det er Illuminati, der gav dem idéerne, teknologien til at bygge det forskellige der. Og de forskellige latinamerikanske befolkningstempler, de forsvandt i løbet af meget, meget kort tid. Det var fordi, de vidste for meget. Illuminati blev sure, de blev vrede. De havde trodset dem, der gav dem viden, dem, der gav dem livet.